garderne har ordre til at skyde på alle udkommende, der kommer i nærheden af porten. Det er din opgave at få dem væk, så vi kan komme ind på slottet. Ja, det kan du sagtens sige. Det er ikke dig, der skal stå foran 12 skarplatte geværer klædt ud som tordenskjold. Lad nu være med at være sådan en pattebart. De garder har ikke brugt deres gevær i årevis. Der er højst et par stykker af dem, der rammer. Kom nu. Dags. Hvad siger I til at flytte jer lidt, så vi kan komme forbi? Nej. Okay, jamen... ses. Så, nu har jeg prøvet. Det duede sgu ikke. Det er da klart, når du står og mumler. Du skal give ordre. Ordre? Ja, kommandoer. Vis dem, det er dig, der bestemmer. Okay, drenge. Nu må jeg sgu lige prøve at samarbejde lidt, ikke? Stå ret. Gevær ved fod. Venstre hånd frem. Venstre hånd tilbage. Så tager vi venstre hånd frem. Og så ryster vi den lidt. Og så gør vi boogie, og så drejer vi omkring. Og så går vi i ring. Hvor skal vi hen? Det ved jeg ikke. Vi har ikke tid til at vente på. Kom så. Repræsentationsgemakkerne er lige for enden af denne gang. Der kommer nogen. Nej, der gør vi. Gem dig. Fort. Jeg er sikker på, at vores kinesiske gæster bliver ganske begejstrede, når de ser den fine akvarel. Vi har masser til dem. Generier med futre. Lad nu være med at surmule. Hvorfor har du så meget imod vores små gule venner? Det er fordi, i Kina, de spiser uld. Nå ja, de spiser frøer. Vi spiser svin. Sådan er folk så forskellige. Du så, Henri. Tag det pænt. Alvor. Fribein. Kom. Ja. Luk mig ud, Ego. Luk mig ud. Nej, stop. Du vil have den lækker whisky, men non, den ugen er ikke buffet. Højt ævede gæster fra Kinas land. Prinsekanalen og vi er glade for, at der er så stærkt et venskab mellem vores to nationer. Og selvom vi er meget forskellige, er vi stadig endnu mere ens. De må legetøjsbilen og medisterbøssen. Et øjeblik. Kom nu med dem. Ja, jeg skal bare lige. Det der har vi ikke tid til. Giv mig nu tingene, de tykke dyr. Hvad siger du? Jeg siger, skynd dig, din smelfede amatør. Nej, det er forkert. Jeg finder mig ikke mere. Hvad? Her slider og slæber jeg for at gøre alle tilfredse. Og det eneste, jeg får tilbage, det er hånden og fornærmelser. Vær stille. Nej, jeg vil ikke. Jeg er træt af at blive hulset rundt med. Jeg forlanger en undskyldning. Og det skal være nu. Ellers skal du klare det her alene. Okay. Okay, hvad? Kom så med den. Undskyld. Undskyld, hvad? Du er ikke smelfed. Du har bare virkelig meget kød på dine knogler. Det er jo bedre. Værsgo. Jeg vil derfor bede præsidenten modtage dette billede, vi selv har malet. Det symboliserer de varme følelser, vi nærer over for Folkerepublikken Kina. Så får hende dog op. Non, chérie, le distorbeuse. 哦，听听你好，让我来帮你。 Slet. Bare lad være. Efter i aften er de aktier ikke det papir værd, de er trykt på.
Egentlig ville jeg bare have bedt om det, der var mit. Altså Nu kommer det sjove. Men nu er jeg så træt af jer. Så vil jeg bede min bror Johnny om at gøre det, han er rigtig god til. Og skære folk i små stykker. Og bagefter, så tager jeg bare pinden. Right on there! Kom nu. Shit home, ikke? Altså, den kommer nu. Er benzin på? Ja, for klart. Fucking bælts på for et 20'er, man. Det var dog skiden, så giv den noget sukker. Hils lige på mine nye venner. Jeg må sgu sige nogle svedige hjemmedrenge. Eller skulle jeg sige svedende? Ja, stop. Okay, så. Deling! Klar til at skyde om 5, 4, 3, 2. Slap dog af, drenge. Det er bare for sjov. Hold kæft, jeg er skide god til det her soldater nu, ikke? Hey, for satan, skal vi se noget, vi har øvet? Er I klar, drenge? 3, 4. Kom så, baby. Nu går vi. Ja, jeg er klar nok, I. Det er så skide flot nummer. Det gør det. Så, unge mand, nu starter det program med alle de kæmpe, man næsten havde glemt. Jeg følger ikke med. Jamen, så hør her. I sidste afsnit fik Paul eller Rejen toppoint i rumba. Men i øvrigt blev hans dansepartner stemt hjem. Og nu kan du kun finde den store indretningsmakeover, hvis blå hold tager flest kilo med vejning. Altså, det er meget enkelt. Ja, men jeg tror hellere, at jeg vil sidde og kigge lidt ud af vinduet. Unge mand, hvordan kan du sidde surmule, når hele Danmarks yndlingsprogram er i fjernsynet? Ja, beklager, herr kriminalassistent, men jeg føler mig ikke særlig patriotisk lige nu. Hvorfor dog ikke det? Der var engang, mit arbejde gav mening. Når jeg lagde teenager i benlås, gav Christianitter knibbelsuppe eller plappede psykisk syge ned i nødværve. Det var selvfølgelig sjovt, men jeg gjorde det først og fremmest for mit fædreland, Danmark. Men nu... Nu har du endelig fundet ud af, at fædrelandet styres af politikere, der kun tænker på at male deres egen kage. Lige præcis. Unge mand, tal for en, der har været mange år i denne branche. Livet er fyldt med skuffelser. Det eneste, der hjælper, det er at koncentrere sig om sag. Men hvad for en sag? Ja, hvilken sag som helst. Se for eksempel denne her. Hærværk mod en Wonder Burger restaurant. Wonderburger, de har krav på beskyttelse. Præcis, lige mine ord. Det er en multinational virksomhed. Tænk på Danmarks omdømme. Skal vi så se nogle sindekendte stemme med hjertet?